At blive thought leader kræver mere end blot gode idéer. Det kræver en gennemtænkt strategi og benhård eksekvering. Fra at planlægge din digitale tilstedeværelse til at sikre, at du er synlig i den virkelige verden, jamen så er det afgørende at forstå både det store strategiske billede og de små, men vigtige detaljer i eksekveringen. Så derfor skal vi i den her episode tale om, hvordan du laver og udfører en thought leader strategi, der holder. Og der var lige en afgørende afslutning på sætningen der holder. Velkommen til, Nanna. Mange tak. Meget, meget kort præsentation. Ja, det her det bliver jo episoden, hvor vi skal være korte og præcise. Så mit navn er Nanna Dahl. Jeg er ejer af konsulentvirksomheden Back in Business, som hjælper private og virksomheder med at få mere ud af deres LinkedIn-tilstedeværelse. Jeg har en certificering direkte fra LinkedIn som 1 ud af 45 på verdensplan, og så elsker jeg mit arbejde, og også med thought leadership. Perfekt. Og kort her også. Jeg hedder Jakob og driver Ugly Fruit Productions, der hjælper virksomheder med at nå ud til deres målgruppe med det her meget, meget fantastiske podcast-medie. Og skal vi ikke bare holde den der, og så komme i gang med emnet. Nanna, hvordan starter man med, eller måske kan du lige forsøge at fortælle først, hvad er, men hvordan starter man også med at lægge en thought leader strategi, der ligesom der holder? Altså, hvad er de første skridt? Jeg tror, det er sådan en afgørelse for, hvor kigger vi fra? Kigger vi fra virksomhedens perspektiv, eller kigger vi fra den private person, der vælger at sige, hey, jeg har en interesse, jeg har nogle kompetencer, jeg har lyst til at formidle. Kan vi kombinere de to, så har vi den helt stærke thought leader. Altså en virksomhed, der vælger at bakke op om, at en person er løbet med et emne, en tema, og bruger tid og energi i og uden for sit arbejde omkring at vedligeholde en tilstedeværelse kontinuerligt på blandt andet LinkedIn. Thought leadership kan være en udpegelse af virksomheden, der vælger at sige, vi kan ikke rigtig være til stede, eller så hyrer de sådan en som mig, der siger, hov venner, I kan ikke drive det alene, enten organisk eller betalt. I bliver nødt til at have nogle medarbejdere, der bakker op om det her, og I bliver nødt til at have nogle thought leaders derude, der repræsenterer og fortæller historier omkring jeres brand og jeres service. Der er også dem, der altid har gjort det lidt, og som gør det endnu mere. De her personer i virksomhederne, der kan være eksperter, men som er gode og som tør, og altid har gjort et eller andet med at dele mere af sig selv som person, men også mere omkring, hvad de laver og hvad de er gode til. Og hvornår bliver det rigtig fedt? Det er jo kombinationen af de to. Altså, prøv lige at tænke, hvis en virksomhed bakkede op om Preben, der allerede var løbet med det her med at fortælle om det. Så han lige pludselig også fik noget hjælp contentmæssigt. Der blev lavet podcast med Preben, der kunne laves videoer med Preben, og det kunne blive lavet i relation til arbejdet, altså at det her arbejde, han laver, altså hans professionelle virke, men det kunne også være, at Preben faktisk allerede, han var måske allerede løbet, dem ser vi jo en gang imellem, så har de selv lavet podcast, eller deltager i en masse podcast, eller de har allerede selv formået at lave deres egen visuelle identitet. Der er det et spørgsmål om, hvordan får vi kombineret de her to. Så skal vi i gang med thought leadership. Og så går jeg tilbage til basis, der hedder, det er en privat profil. Vi skal have en privat profil ud og leve og repræsentere virksomheden og være mere synlig med, hvad den her person er rigtig god til. Uagtet om det er drevet, om motivationen kommer af den private person af sig selv, eller om det kommer af virksomheden. Så virksomheden skal tænke i, hvordan får vi positioneret de her privatprofiler? De skal jo tænke, hvordan får vi nogle medarbejdere hos os til at være mere synlige på LinkedIn. Ja. Og det skal de jo gøre ved at hjælpe dem og bakke op om, at de rent faktisk også må bruge tid og energi på at deltage i alt muligt, uden for arbejde for eksempel. Men det kan også være det her med at sige, de har brug for dem i noget annonceringsøje med, måske. De har brug for at bruge nogle af deres posts til at skyde ud til en bestemt målgruppe, som de allerede laver annoncering til. Men der, hvor jeg tænker, hvordan kommer vi i gang? Hvis nu vi tager perspektivet om, uagtet hvad, så skal vi have en thought leader til at ville det. Altså personen skal jo ville det sådan. Den har vi klappet af. Det vil personen gerne. De gør det måske allerede lidt. Hvordan arbejder vi så med personen? Jamen så går jeg typisk ind og siger, noget af det allerførste algoritmen på LinkedIn kigger på, om noget skal være godt eller dårligt contentmæssigt. Hvor er den her profil egentlig opdateret? Privatprofil. Også virksomhedsprofil for den tid. Men er privatprofilen opdateret? Har vi et coverbillede? Har vi en tagline, der fanger? Er den søgbar? Det vil sige, at den nem at finde den her person? Har vi en idé om, hvem personen er? Hvilke nogle kompetencer personen har? Og har man en idé om, hvad man kan forvente ved at følge med herover? Så plejer jeg at gå ind og mappe med den individuelle person. Plejer jeg at gå ind og sige, okay,
hvad er dit purpose for at være på LinkedIn? Vi bliver nødt til at have et purpose, at man skal promoveres, altså man skal have en ny, bedre stilling i den organisation, man allerede arbejder for, eller er det, at man faktisk egentlig helst vil finde et andet job uden for den virksomhed, man arbejder i? Eller er det, fordi man bare har et behov for at have lyst til at have et brand om altså sig selv, brande sig selv? Det kan godt være, at man ikke vil have et nyt job nu, det kan godt være, at man vil have et job 5 år, eller et eller andet i sin karriere, eller man vil have over i en anden department at arbejde, uagtet hvad formålet er, så er det det der med at få sat ord, og så få sagt det højt. Altså, få nu sagt højt, hvad det er, der er dit formål med det. Ja. Så går vi tilbage til målgrupper, det har vi snakket rigtig meget om i en af de andre episoder. Så hvis man ikke har hørt den, så vil jeg egentlig lige slå et slag for, at det kunne man med fordel gøre. Og det var episode 2. Tak, Jacob. Ja, episode 2. Af alle dem, vi har lavet og holdt styr på. Alle dem, vi har lavet og holdt styr på. Men så i episode 2, der snakker vi målgrupper, og det vil jeg faktisk også gå ind. Det er noget af det, jeg arbejder meget med, sådan strategisk med de her folk, jeg har under mine vinger. Det er at sige, jamen, hvem er din målgruppe for din privatprofil? Fordi, jamen, det er jo noget, man laver i virksomhedsprofilregi, plejer folk at være sådan, nej, for du skal vide, hvem du taler til. Og så skal du, fordi vi kan ikke begynde at snakke om, hvad du skal skrive om, hvad du skal poste, hvordan det skal, altså hvilke nogle formater, hvordan det skal kommunikeres, præsenteres. Vi kan ikke snakke hooks, vi kan ikke snakke, det er godt med skabe dwell time og en masse linjer i dine poster, alle de her dirty tricks der. Det kan vi ikke, før vi ved, hvem vi skal kommunikere til. Fordi i det øjeblik, du ved, hvem du skal kommunikere til, du kender dit purpose, du ved, hvem du skal kommunikere til, så ved du også deres pains, så ved du også, hvad du kan, og hvordan du skal kommunikere, hvad du skal kommunikere om. Og så ved du også, om du skal til at rydde op i dit netværk. Du behøver ikke slet connections, men det kunne godt være, at det var tid til, at vi skulle lave noget aktivt outreach. Forstået på den måde, ved vi godt, hvem det er, du gerne vil have i dine connections fremadrettet, jamen så kan vi jo finde dem, og så kan du jo komme til at ligge og sende et request om at være connected med dem fremadrettet. Kunne det ske i relation med, at du samtidig lavede nogle post inden for nogle emner, du ved interesserer lige præcis den her målgruppe, samtidig med, at virksomheden måske også slår og kørt noget content på de samme budskaber, som den her person var inde og tage en aktiv, både kommenteret, delte, men også var inde og tog nogle af deres, altså tog noget virksomhedsmateriale, også at dele og sætte sit eget perspektiv på. Ja. Så kan vi få forbundet det der, så begynder det virkelig at batte. Så plejer jeg at sætte mål. Nanna, det lyder jo helt kampagneagtigt, det du har gang i lige nu. Sådan. Men det gør jeg, og jeg sætter også mål for privatpersoner, jeg snakker med. Fordi de skal vide, om de er på rette vej. Det kan godt være, de... Og hvordan ved man det? Jamen, jeg sidder og tænker sådan lidt, hvad er dit mål med at være der? Hvad har du en forventning om, der sker, hvis du jeg har sådan lidt, hvis folk booker mig ind til at hjælpe dem som rådgiver med deres tilstedeværelse på LinkedIn, så vil jeg gerne vide, at de sidder tilbage med sådan, ja, vi lykkes med det, vi skulle, men vi skal jo vide, hvad vi skulle. Og det her skulle, det plejer jeg at sætte ind i sådan et mål over tid. Fordi en LinkedIn-tilstedeværelse, det tager tid. Det tager et sted mellem 3 og 12 måneder at bygge op an på, hvor god du er, og hvor godt et netværk du allerede har, og hvor meget content du allerede tidligere har postet. For så er der ligesom nogle faktorer, der spiller ind. Men så plejer jeg at sige, okay, hvad er formålet? Er formålet, at du skal have kunder, der henvender sig direkte til dig, uden at du laver det helt store outreach sådan salgsmæssigt? Eller er det mere, at du, hvis du sidder i en stilling nu, hvor du egentlig bare gerne vil flage, fordi du på den længere bane måske skal noget andet, eller højere op i hierarkiet, jamen så kan det være sådan noget som at deltage i flere podcast, eller blive inviteret til det. Det kan være sådan noget at blive inviteret til at være speaker rundt omkring, webinarer. Det kan også være sådan noget som at blive inviteret til at deltage i netværk, og det kan være i det hele taget sådan grupper af eksperter. Det kan også være, at du får lov at udtale dig til forskellige ting. Og det er jo det her, sådan, hvad er målene? Og for mig tror jeg, hvis jeg tager min egen profil, så har mit mål, det har selvfølgelig været, at jeg skulle gå selvstændig, så jeg skulle have nogle af dem, jeg gerne ville have som kunder i mit netværk. Og jeg ville gerne have, at jeg kunne ende i en position, hvor folk, når de sagde LinkedIn, annoncering, thought leadership, træning, education, så vidste man godt, at det var Nanna. Og det er egentlig, det jeg så egentlig har gjort, det er selvfølgelig, at jeg har været inde, og jeg har ryddet lidt op i mit netværk, men jeg har også lagt en benhård strategi i forhold til at sige, hvad er mine delmål? Mit første mål, det var, før at nogen kunne identificere mig som værende ekspert, så skulle jeg have certificering fra LinkedIn. Det har jeg selvfølgelig larmet om, da jeg så fik den. Men så derefter, så har jeg jo også skulle, hvad kan man sige, bevise, at jeg også var ekspert. Og det er jo, altså show it, don't tell it. Altså,
Eller only tell it. Og der tror jeg, det har været rigtig meget den der med sådan, jeg har delt rigtig meget ud af min viden, og har været meget bevidst om, at det var det, jeg skulle, hvis jeg skulle kunne også sige, at jeg var en ekspert. Jeg skulle også bevise det. Ja. Og det er meget sådan en, det har jeg jo så gjort inden for forskellige områder i forhold til, hvem det var, jeg gerne ville. Så mit første mål, jeg havde med min profil, det var, at jeg skulle have certificering. Anden mål, det var, at jeg skulle have ryddet op, sådan at den dag, jeg kunne gå selvstændig, der havde jeg også et up-to-date netværk. Næste del har så været, jamen jeg har skulle poste x antal gange om dagen, eller x antal gange om ugen, ikke om dagen, som privatprofil, kun 1 post per dag. Men så har det været hele tiden at have den her struktur af at sige, godt, lige nu der kan jeg også dreje min forretning lidt, der hedder, hvis vi skal snakke thought leadership, jeg vil gerne lave mere thought leadership, så skal jeg snakke mere om det. Men jeg skulle ende i en situation, hvor jeg ikke skulle lave så meget opsøgende salg, fordi jeg er nok en ret god sælger, når alt kommer til alt, men det er ikke det, der driver mig. Det, der driver mig, det er hele den her, det her arbejde med kunder. Altså få dem mappet op, så at den dag, de går i gang med LinkedIn, der er det alle ting, der går i gang på én gang. Så hele den der timing af det, der er spændende for mig. Ja. Hvordan, jeg har lige et spørgsmål til dig med at rydde op i netværket. Er det folk, der sådan er ude af den industri, du arbejder i, eller sådan helt ude på den anden side? Altså du arbejder med LinkedIn, så ham der er klarmester, ham rydder jeg lige op i, fordi han er jeg rydder ikke op i, jeg fjerner aldrig nogen. Du fjerner aldrig nogen? Jeg fjerner aldrig nogen. Men jeg har taget et aktivt valg om at finde nogle virksomheder. Når jeg har været til konferencer for eksempel, så har jeg været sådan, det var ham der talte. Når så er jeg connected med ham, så har jeg været inde og kigge hans connections. Altså mine anden degree connections. Er der nogen interessant i hans netværk? Så jeg på den måde har aktivt været inde og sige, jamen, jeg havde rigtig mange, der sad ved de helt store brands herhjemme. Kvæg min tidligere position. Ja. Der har jeg så været inde nu og så sige, godt, jeg skal have en skare af eksperter, jeg kan arbejde sammen med på store kunder, eller også mellemstore kunder, og så skal jeg følge flere af de her lidt mindre virksomheder, som jeg måske ikke nødvendigvis har arbejdet med, men kunne ligne nogle af dem, jeg har arbejdet med. Det har jeg. Og der er Sales Navigator jo. Fantastisk. Ja. Så det har jeg siddet. Jeg har fundet nogen, jeg tænkte var matchet min ICP, og så har jeg fundet nogen, der ligner dem. Ja. Smukt, simpelt. Ikke raketvidenskab, men det virker. Det virker. Ja. Og vi husker, at den her sammenhæng, at simpelt betyder ikke, det er nemt. Nej. Men det lyder simpelt, når du siger det. Men, det er simpelt. Ja. Eller sådan. Men nu har vi så lagt sådan, det var lad os kalde det en kort skitsering af selve sådan strategien, der sådan skal eksekveres. Hvordan sørger man så for at holde den? Altså, hvad går du ind og gør for at... Men det er derfor, jeg godt kan lide mål. Men jeg er selvfølgelig også lidt konkurrencedrevet person. Som sådan. Men jeg kan godt lide mål, fordi så ved jeg, om det, jeg gør, det virker. Altså, og der har jeg sådan, jamen hvis mit mål er, at folk skal henvende sig direkte i min indbakke, det gør de jo ikke, fordi jeg har postet 2 eller 3 gange på LinkedIn. Det gør de jo ikke nødvendigvis, at jeg får en certificering. Så i stedet for at være hende den passive Nanna, der aldrig svarede på de der mails, der kom ind, jeg vil være med i et eller andet, så skal jeg jo til at deltage. Ja. Så jeg tog også et valg om at sige, okay, jeg skal være med i mange flere podcasts. Jeg skal være mere speaker. Jeg skal ikke sige nej, bare fordi det er nemmere at sige nej, end at sige ja, for så skal jeg til at forberede en præsentation. Altså, hele det der, at have den der game changer af, så når Maximilian, der leder det her Certified Marketing-program, når han inviterer mig til at lave en nanovideo, så i stedet for at tænke, fy for helvede, det har jeg ikke lyst til, jamen så gør jeg det. Ja. Så det er også lidt at sige sådan, jeg skal også lidt ud af min comfort zone. Så nogle af de mål, jeg har sat mig, har også været ud af comfort zone, målene. Så jeg har lavet mere materiale, jeg har skrevet oftere, jeg er meget bedre til, når folk har kigget min profil, har jeg været meget mere aktiv end at sige, hey, du har været forbi, ledte du efter noget specielt? Har jeg skrevet til dem direkte? Eller hvis de har sendt en request, så er jeg meget sådan, hej, fedt, du ville følge med, eller kan du ikke sige lidt om, hvem du er? Bare så man har en idé om, hvem de er. Og så har jeg selvfølgelig selv været ude aktivt også og lave outreach til nogen. Og det har jeg den simple årsag, at når du connecter med nogen, vil de per default se din post inden for 24 til 48 timer. Ja. Det betyder, at lige pludselig kan du jo tabe enormt hurtigt ind i andres netværk, og hvis de så er så søde at like det, så går det bare stærkt lige pludselig. Så er det sådan ringe i vandet. Og det er jo også lidt sådan et snydetrik, men det der med at kombinere tingene. Så jeg har skrevet mere, jeg har mappet mere op i forhold til pains, og så har jeg lavet outreach til målgruppen, jeg havde en forventning om, havde de pains. Ja. Punktum.
Og som vi snakker om før, så er alt det her, vi snakker om nu, det er jo med udgangspunkt i indhold, der rammer målgruppen, der hvor det kilder alle de rigtige steder. Altså godt værdiskabende, engagerende indhold, ikke se, hvad vi sælger. Og jeg har ikke på noget tidspunkt snakket om mine ydelser. Faktisk så lidt, at nogen nogle gange har spurgt sådan, hey, hvad er det egentlig, du laver? Hvad er det egentlig, du laver? Ja, og den har jeg jo også fået, hvor jeg sådan nogle gange, okay, jeg får lige flettet, men jeg ved jo godt, når jeg fletter det ind, så ved jeg godt, det er ikke det opslag, der kommer til at performe bedst. Det er jo det værdiskabende. Men nu sagde du lige før, at et opslag om dagen max, og når man sådan lige hører det, så kan man jo godt tænke sig, kæft, et om dagen, det lyder da også meget. Så hvis vi nu skal prøve at gå ned, og det skal ikke være på sådan et, vi skal please dem, som gerne vil, men ikke er villige til at lægge den reelle indsats. Så vi snakker den reelle indsats i forhold til at opbygge en eller anden form for autoritet i sin branche, altså blive thought leader. Hvor mange opslag om ugen vil du så sige? 3. Man skal 3? Minimum. Ja, som minimum. Ja. 3 gange om ugen. Hvad siger folk, når du fortæller om det? Så laver de det der, wow. Hold op. Ja, præcis. Ja. Så arbejder jeg lidt med nogle perioder, hvor man laver noget bestemt outreach til bestemte, man poster i sådan, hvor man fylder meget, og kan måske poste mere i en kortere periode, der så kan være positiv effekt på algoritmen, der så gør, at man for long term måske kan nøjes med at poste 1 til 2 dage om ugen. Ja. Men jeg vil også sige, nu har vi jo allerede, vi har jo hængt mig ud tidligere for ikke at have en hjemmeside. Og vi har jo også, jeg har jo selv hængt mig selv ud for ikke at have en company page, andet end at den er der, men der er ikke så meget som en post på den. Det er jo bare for, at man kan se, at jeg arbejder der. Men jeg vil sige, at man kan også drive enormt hurtigt på sin private profil. Så hvis du laver den rigtige mapping af din målgruppe, du ved, hvorfor du er der, du sætter nogle delmål op undervejs, der hedder, mit slutmål, det har været, at folk skulle række ud til mig og identificere mig som værende ekspert. Min midtvejsmål har været, at tage certificeringen, tale til flere events, deltage i podcast, være i nogle netværksgrupper, du ved, sådan alle de der deals, og dem sætter jeg op, sådan at når jeg sådan, nej, der fik jeg den, du ved, tjek, eller at jeg skal have 3 kopper kaffe, eller 3 kopper kaffe om dagen, nej, det skal jeg ikke, men have 3 kopper kaffe med folk, jeg ikke kender sådan super godt, men perifært har en eller anden indtryk af. Ja. Så det er også det der med sådan hele tiden at have de der mål, og så holde sig selv op på det. Så jeg har faktisk lavet sådan, jeg har skrevet dem ned, så jeg har sådan nogle, jeg kører med sådan nogle 90-dages mål for mig selv, og så dem opdaterer jeg. Ja. Og lige om lidt, så nu er det jo en hel plan, jeg skal lave, så jeg har jo sådan en 2025 plan for, hvilke nogle aktiviteter, jeg gerne vil lave, og hvad jeg skal lave mere af, og nu måske også, nu er jeg så også begyndt, at nu har jeg ret meget reach på min, så nu kan jeg også begynde at optimere, hvad var det, de gerne ville? Altså, hvor var min traction? Men det skifter også lidt, kan man godt se, i forhold til, hvad der ellers sker. Og så er det også noget med at ture og tabe ind og i diskussioner, der foregår, for du kan jo faktisk stå hende der, eller ham der ikke helt får skrevet alt det content, man gerne vil, og faktisk lige fik det sådan lidt halvskidt, da jeg sagde post 3 gange om ugen. Du kan jo drive rigtig meget din tilstedeværelse ved at kommentere på andres indhold. Altså ikke med en, fedt gået, Kasper. Eller ikke så fedt, det der over Sebastian. Ja. Men tillykke, held og lykke, eller du ved, altså, men rent faktisk med noget meningsfulde kommentarer. Ja. Godt. Jamen, jeg er lige inde på, hvad det er, man skal, før jeg lige opsummerer. Hvad fanden var det, jeg ville spørge om? Der? Nå, det kan være, det kommer til mig. Så går vi alligevel til, så kan det være, det dukker op. Men vi har lagt den her, strategi her nu, med hvordan du skal gøre, hvordan og hvorledes. Det handler om at finde ud af, hvem din målgruppe er, som vi også har snakket om før. Connect med dem, interagere med dem, lægge værdiskabende indhold op, minimum 3, lave meningsfulde kommentarer, og tænke ud af boksen i forhold til, hvordan du ellers kan være, aktiv, relevant outreach. Ja, det var meget bedre opsummeret, end det jeg bevægede mig hen imod. Men det jeg så også vil spørge om, og så må jeg håbe, det spørgsmål, der kommer op, som jeg også håber, jeg kan huske nu, hvis jeg håber, det dukker op igen. Men det jeg også vil spørge om, det er, det er jo sjældent, nogen går ind. Altså det er jo en prioritering, der skal lægges tid og ressourcer i fra virksomheder og fra privatpersoner. Klart. Det er jo sjældent, nogen lige vågner op eller møder ind på arbejde en mandag, og så tænker, gud, jeg har bare meget tid i dag. Altså, og tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, det er shit, de er tomme. Altså, jeg kan arbejde med det her. Skal jeg aldrig nogensinde. Nej. Så når de sådan spørger dig om, for jeg er sikker på, at du får den indvending, hvordan fanden skal jeg finde tid til det her? Hvad siger du så til dem? Hvad er din bedste råd? Jamen, så kan jeg jo være hende, der irriterende, der svarer, tid til noget, man tager sig. Ja. Nej, det gør jeg ikke. Det er prioriteringer.
Jeg vil sige, at jeg kan sige, hvad jeg selv gør. Ja. Jeg har 30 minutters møde med mig selv hver fredag, hvor jeg planlægger og lige ajourfører mig med næste uges indhold. Det overrasker mig ikke, at du sidder og snakker med dig selv i 30 minutter. Nej. Og det gør jeg jo. Jeg burde optage det nogle gange. Nej, spil til side. Jeg har ligesom sådan en 30 minutters planlægningsmøde hver fredag, hvor jeg lige siger, okay, hvad ligger der allerede skeduleret indhold, fordi det gør jeg sådan, jeg schedulerer langt ud, men så skal jeg lige, hvad kommer der? Er der noget, jeg lige burde i forhold til ugen? Er der et eller andet, der er sket? Er der noget? Og så hver dag, så tjekker jeg tjekker altid lige LinkedIn som det allerførste, når jeg vågner, og jeg er skadet, og det vedlægger jeg mig bare. Men det er mere også bare for sådan, er der et eller andet, der er stukket helt af? Er der nogle af de virksomheder, hvor jeg styrer rigtig meget? Er der noget, der er kommet ind? Altså, er der nogen, der er inde i en shitstorm? Det sker meget, meget sjældent på LinkedIn, men nogle gange kan der godt komme rigtig mange kommentarer inden for et eller andet område. Og så, hvis virksomheden ikke selv ser det, så er det jo lige min fornemmeste opgave, når de også betaler mig for det, og lige siger, hey, I bliver nødt til at have en holdning, I bliver nødt til at kommentere et eller andet her og gøre et eller andet. Det kan både være organisk og på det betalte. Men så når min arbejdsgang går i gang, så scroller jeg mit eget newsfeed igennem, og så kommenterer jeg på alt det, jeg synes er interessant. Og så tjekker jeg lige alle annoncekontorer igennem, som der er noget, om der er et eller andet, der ligger. Og så følger så følger jeg også nogle virksomheder. Så når jeg scroller igennem, så ser jeg også lige, om der er nogen, der har taget take på et eller andet. Også i forhold til nogle af de virksomheder, jeg hjælper, er der noget, de burde også have en holdning til. Så det vil sige, jeg følger alle mine nuværende kunders konkurrenter. Ja. Fordi jeg skal vide, hvad der foregår, ikke? Men så kigger jeg lige, og tit så finder jeg jo et eller andet, som inspirerer mig til, at gud, det burde jeg da have en holdning til, for jeg er overhovedet ikke enig med den der person. Eller, wow, jeg er enig med en interessant perspektiv. Ja. Og det gør så, at der kommer nogle nye schedulerede posts ret hurtigt der. Ja. Og så tjekker jeg igen, inden jeg logger ned. Så det er ikke, fordi jeg bruger sådan super lang tid. Altså, jeg tjekker om morgenen, der foretager jeg ikke nogen handlinger. Altså, og så, når jeg så møder ind, så kører jeg ligesom igennem, kommenterer. Det bruger jeg måske et kvarter på. Så tjekker jeg lige op på alle annoncekontorer. Det bruger jeg måske, det kan jeg godt nogle. Hvis der er sket rigtig meget, der skal opdateres, så bruger jeg selvfølgelig lang tid. Og så tjekker jeg det hele igen, altså newsfeedet igennem igen, lige inden jeg lukker ned. Ja. Og skal hente nogle børn. Og der tager jeg måske lige en kommentar, hvis jeg har overskud, tager jeg lige en kommentarrulle mere. Og så og det kan også være på min egne post, for eksempel, fordi det er vigtigt at være til stede der på sin egen. Men så er jeg alligevel også, hvis jeg har postet, dem schedulerer jeg tit om morgenen, så er jeg til stede igen, når jeg møder ind med også lige før frokost, og så er jeg igen om eftermiddagen. Så er der aldrig noget, der går helt galt. Nej. Men det der 30 minutter, og så schedulerer jeg min post, således at der altid ligger noget. Så når jeg laver den der 30 minutters planlægning, der mapper jeg ud, hvilken nogle content post jeg skal skrive, hvor mange jeg skal skrive, emnerne. Jeg har sådan en struktur, jeg kører efter, så jeg ved allerede, hvad emnerne egentlig nogenlunde er, medmindre der er noget, der overgår det, fordi der er kommet et eller andet. Hvis der er kommet en eller anden feature, der er blevet lanceret. Hvis jeg selv havde fået den der famøse videotab, som LinkedIn lancerer, så havde jeg nok kommenteret på den. Men det har jeg ikke, så jeg kan ikke vise noget. Nej. Det var bare et eksempel. Ja. Okay, men jeg kan også sige, hvad jeg... Ja, hvordan kører du det igennem? Hvad jeg gør? Jamen, du har jo ikke helt annonceunivers, du også skal. Nej, jeg har kun det organiske, og der kan jeg jo sige, hvor mange jo starter altså med det rent organiske, og så ser man, hvad der performer, og så kan man jo gå ind, som du siger, og lægge nogle kroner og øre i det fra virksomhedens side af. Men så en, som har de her, der ligger og svæver imellem 600.000 vis til 1 million visninger sådan på 365 dage. Så har man lige haft sådan en halv viralt opslag. Når det så forsvinder, så falder den jo ned. Men jeg ligger der omkring. Og jeg var meget konsistent og tålmodig også. Og jeg mener jo, at tålmodighed er en kæmpe dyd i det her. Også når du får 2 eller 3 likes på dine opslag. Det får jeg stadigvæk nogle gange på nogle af mine opslag. Og så kan jeg godt se, hvad det er, jeg har gjort galt, eksempelvis. Eller hvad det nu er. Og så er jeg meget selvkritisk der. Bare for at sige, det stopper ikke det der med, at man får få likes. Det får jeg også stadigvæk. Og så kan man sige, heldigvis er der ikke nogen, der ser på opslagene, fordi de når så ud til så få. Det er fordi, de aldrig har nået længere end din testpulje. Nej, præcis. LinkedIn, de tester. Når du poster noget, så vil den altid teste den første del. Den kører din post igennem til en lille del af dine følgere. Og sker der ikke noget der, så kommer den aldrig videre. Og det er derfor, du kan komme fra de der kæmpe, og så vil du have nogen imellem, der dropper. Ja. Alle de der algoritme og ting, det kan vi altid nørde på et andet tidspunkt. Jeg tænker, at noget af det tip, jeg vil give, det er, book en time med dig selv til at starte med, en gang om ugen, og så planlæg
planlægge, hvornår du skal skrive det content. Det er lige så vigtigt som at deltage i alt muligt andet. Ja. Og du vil se, at det bærer hurtigt frugt, hvis du samtidig rækker ud til nogle folk og connecter med flere, og så begynder at kommentere på andres post. Så har du en ret god, så vil du kunne se, at det kommer til at gå stærkt. Ja. Jamen, jeg har også, at det er typisk hver mandag. Jeg skal have det blandt andet her bagefter, vi sidder og optager på en mandag, hvor jeg simpelthen skriver, jeg har min idébank til opslag, hvor jeg så bare går ind og plukker og fra, og så sidder jeg simpelthen i 2 til 3 timer hver uge, og skriver alle de her opslag til hele ugen. Mm. Og det gør jeg hver mandag. Hvor meget poster du? Hvor mange gange om ugen poster du? 5 til 10 gange. Og så er jeg også lidt over nogle gange over din regel. Men så fordi jeg tænker, at der lige dukker et eller andet umiddelbart op, som jeg lige har postet om aftenen. Eller jeg skal lige promovere min egen podcast. Grunden til, at jeg siger det der, at man må poste en gang om dagen på en privat profil, det er jo fordi, at det er meget sjældent, at post nummer 2, den sådan virkelig er god. Den kan godt være god, men det er sjældent. Det er som om, at du har lidt ligesom brugt din chance i dag. Så det er altid... Men det ødelægger også reachet på det opslag, du lavede op tidligere på dagen. Jeg tror, det gør det nemlig. Så det er derfor, jeg er sådan... Men på en virksomhedsprofil, der anbefaler LinkedIn jo selv, at man poster 2 til 3 gange om dagen. Ja. Så det er noget andet. Ja. Og det er jo, fordi der ikke er så mange available spaces. Men altså, jeg kan jo bare sige, at den her... det har ikke altid været de her 5 til... lad os bare sige 5 til 7 gange, sådan i gennemsnit. Det er jo virkelig en indsats, jeg har skruet op for de seneste par år. Og jeg kan virkelig mærke, hvor meget frugt det ligesom bærer nu. Altså, ja, men det tager tid. Altså, ja, det tager meget tid, men det har jo bygget hele min forretning, som den er nu jo. Altså, ja, og det kan jeg jo så skrive under på, eftersom jeg ikke har nogen af de andre ting, folk kan lande på, så det har jeg også. Ja. Men det tager tid. Det tager cirka et halvt år, tror jeg, man skal regne med. Jo, i sidste, nu kan jeg huske, hvad det var, spørgsmålet var. Vigtigt. Men du var måske lidt inde på det før, men jeg kunne godt tænke mig lige at folde den ud her de sidste par minutter her. Hvornår ved man, at man skal sadle om i forhold til sin strategi og mål? Når der ikke sker en hulenes fis med det projekt, man har gang i. Eller man selv er gået personligt død i det. Mm. Fordi grund til, at jeg ikke er gået død i det, det er fordi, jeg har lagt en plan og en struktur, og dem kan jeg godt lide at følge, men i sidste ende er det jo allermest fordi, at jeg er hamrende passioneret omkring det, jeg skriver om. Ja. Hvis du kommer til at lave en forretning, du i bund og grund synes er ret kedelig at skrive om, så er der måske noget galt. Eller ikke kan finde på perspektiver på din egen forretning, så er der måske også noget galt. Ja. Jeg vil sgu ikke kunne skrive ret meget om rideudstyr og sådan. Men det så jeg har valgt at skrive om podcasting i stedet for. True that. Ja. Skal vi ikke slutte på den? Jamen det... Du har ikke nogen Paw Patrol reference, vi lige kan lige afsted. Nej. Men så kommer jeg med den, for jeg har jo valgt at sætte lyserød på i dag. Ja. Det skal nok blive Sky High. Det skal nok blive Sky High. Mm. Det var, hvem var det, der sagde det? Det er Sky. Det er Sky, som også er en Paw Patrol. Bare lige til dem, der ikke har børn. Som flyver i en helikopter, bare lige for... Nu ødelagde du min slut. Det var det, der var sjovt ved Sky High, ikke også, Jacob? Jo, godt. Men så fik vi endnu en Paw Patrol-reference med. Så lad os afslutte den der, Nanna. Og i den næste episode, der skal vi jo tale om at dykke mere ned i de 3 største fejl, og vi kommer sikkert ind på flere fejl, hvis jeg kender os ret. Ja. Men de fejl, vi sådan ser virksomheder begå, når de forsøger at... Det er lidt grelt i øjeblikket. Ja, og positionere sig som thought leaders. Yes. Så ja, tak for den her episode. Selv tak.